Ja, hesten er 7 år. Andre? Ja, den må tage 2 år på der. Løfter du? Ja. Bare kom. Yes.
tak. Hvad skete der? Oscar troede bare, at han var Marc Marquez. Nej. Jo. Ja, han faldt. Jeg ligger her, han ligger der. Og så sidder han ind foran mig. Nej. Det er midt i svinget der. Ja, så står han op. Det var Oscar. 0. Han er okay. Nu vil tage min sender. Han var lige ved en double whammy på mig. Men han var lige ved at vælte dig. Ja. Men han low-sided var, ikke? Nå, men det er lige her. Det var der, ja. Det var hurtigt, jo. Men lige det sving der? Det er lige der, det skete. Vi kommer ind. Jeg er lige ved ikke at høre det. Og så gjorde vi klar til at... vi skulle overhale Maximilian, eller han skulle. Jeg kørte bare bag ham. Og så kom han ind på indersiden, men han havde for meget fart på, så han ville ligesom køre ud i Max. Så han tog forbremsen, og så bare... Så forsvandt den under ham sådan her, og så gled den ud foran mig, man kan se på kameraet. Øvelse. Men ikke en skid, vi stod lige der. Jeg vinkede til dig, Sif. Så du det? Går ind med den. Nej, jeg så ikke vinket. Jeg så der så billeder af dig jo. Ja. Hey, okay, 1.14.4. Det er sgu da meget godt, er det ikke? 1.14.3.8. Luk din lille røv. Luk din lille røv. Vi skal herover med motorcyklen. Han går på. Fuck, du er langsom, mand. Luk den, du. Ej, det var seriøst også bare. Hey. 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 Men okay, bare lidt længere sådan her. Ja. Det kan jeg sådan noget. Gå med ambulancen bagved. Den cykel har været nede og ligge så mange af. Så den skal sgu nok komme ud og køre igen. Er det okay? Ja. Klodser du forbremsen eller hvad? Der var en eller anden idiot, der skifter linje lige i dobbelt Apexen. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvad for en bold de skulle ud og hente, mand. Hold kæft noget. Det var det, eller en harmonika sammenstød, altså. Ja. Det er sådan et godt flow. Er det okay, Oscar? Ja. Prøv lige at lave double whammy på mig. Jamen, idioten skifter linje midt i svinget. Ja. Det var Max. Max? Hvad fanden er det? Maximilian. Det var ikke særlig klogt. Han kom bare hjem, og så drejer han meget skarpt til højre. Jo, altså, jeg synes bare, han trak meget langt ud. Men altså, han kom ud, og så kom han ret langt ned i fart, så gjorde, at han bare kunne gøre sådan her. Så det var bare uheldigt, I guess. Men... Nå, men det var en. Ja. Men han skulle da overleve meget godt. Gættede du på 2, eller hvad? Ja, vi sad og snakkede om 1-2 gættede vi før. Han var så lige ved at lave 2, men... Staterne lige først lidt. Nej, ikke på det, vel? Nej. Hvor er din frameslider? Ikke eksisterende. Nej, men jeg tænkte bare, der er en. Nej. Okay, så er det vildt, den har overlevet sådan, altså... Holy shit. Hvorfor har du egentlig ikke framesliders? Det ville være for dyrt i framesliders, hvis jeg skulle blive med at købe det. Det har klaret det umådeligt godt, hvis jeg kunne framesliders. Ja, men han kører til. Jamen, det var dog i samme plan som mig. Ja,
Er der brød? Sige det hernede. Ja, brød blev bare direkte. Meget sødt. Ja. På en måde var det egentlig godt, det var det er okay, som man havde. Men det havde bare været bedre. På det resten. Bare en kår med brød. Det var måske en til. Nej, nu har jeg fået 2. Det her oppe. Fedt svin. Ja, det er ret ærgerligt. Det. Nej, altså der er... Forgaffen der. Nej, bare klipperen. Nej, ja. Det er ret ærgerligt. Der er 3 sæt lækker. Ja, og kontoret kommer den dag. Nej, nu er jeg kommet op til lægefolk. Ja. De sagde, de ville give mig det, de ramte. Ja. Hvor er min støvler henne? Den tog du af. Ja. Nej, med mine andre støvler. Du kan låne min flipflop, så kan jeg ikke. Det er Jonas, der vidste 500. Så tager jeg bare den her. Så er der ikke mere kørsel for mig i dag. Det er fucking ærgerligt. Så snart man har... Jeg satte en gjort Hvad med at have brug for? Så snart man har væltet, så må man ikke køre mere. Jo. Jo, men så skal den cykles ind. Det er altså Den bliver ikke godkendt. bukket klippeoveren og gassen sidder fast og sådan noget. Det er bare ærgerligt. Jeg havde jo samme problem. Jeg havde heldigvis en banedag mere dagen efter, så... Får du noget at fikse det til? Ja. Okay. Hvad? Foodpacken er bøjet ind, klippeovnen er bøjet, og gashåndtaget sidder fast. Så fast. Ja, så når det bliver gas, så stopper den. Det er cruise control. Lidt til siden her. Ej, det er noget. Det er så ærgerligt. Hvad er det? Det værste er, at han kan ikke bare tage hjem. Han har Mark med, jo. Nå ja. Han er fejl. Han kommer ind på køredag i dag. Nej, han ikke. Det er bare sådan, det er jo bare en del af sporten. Ikke? Ja, men det er da godt, der Ja. Ja, det er. Jeg tror også, det var meget, der skete med cyklen, så er det da heldigt, at han ikke kom med til. Er det mine ørepropper? Nej. Nå, mine ørepropper ligger i Solas, eller i den. Det er min. Så det her, det blev min, eller hvad? Jeg skulle da køre på fuldstændig. Det er ikke ved at være lidt for sent, det er jo. Så må Asman heller ikke komme ud og køre, fordi han ikke har været på køre. Det var mig meget. Ja, ikke? Var det ikke noget at gøre, så det ikke kommer ud? Var det ikke? Så slag. Så slag. Den var I også. Ja, der var vi også startet. Jo, der har det er to hurtige. Ja, både på højre og på venstre. Ja, det er faktisk noget for. Ja, jo. Højre, det er... Jeg kan ikke lade være til at tænke. Hvad? Jeg kan ikke lade være til at tænke. Okay. Tror jeg ikke. Prøv at sætte dig op på den, så. På Larsens. Jeg skal altså ikke på. Fordi jeg ved til det sving nede på... Lige nede ved Rygård. Der kommer fra... Ja, det kører mod Aston nede ved Rygård. Hvad for en? Der er også en lang buesving. Ja, men den kører jo først den her vej, og så kører den vej. Ja, det... Ja. Nå, ja, det er godt på. Ja, det er venstre. Ja, jeg ved, det er helt klart. Så er nogle... Løg. Hvad? Så er der nogle klæk, nogle cykler. Ja. Skal de også? Jeg skal bare arbejde. Jeg skal arbejde på noget. Som man siger. Mark på jer. Hvad? Mark på jer. Hvor er han ikke bare meget? Det er jo lidt svindt, hvis man ikke må overhælde med 2. Det er helt købt.
fortælle om, altså så ligger man bagved en, laver 21 tid. Fordi man ligger bagved en, så der overhælder direkte 1.14. Altså. Solen der hen et sted, eller? Hvad? Solen der hen et sted, eller? Aslan han havde lige bag dig. Hvad? Aslan havde 2 millisekunder mere end dig. Nej, jeg er 2 millisekunder hurtigere end ham. Ja, så havde jeg også 2 millisekunder mere end dig. Nå. Det er ikke meget forskel. Nej, han er måske lidt bedre end dig, det.